Nå, som man nok kan fornemme og se, og det ved jeg ikke, mærke og vide, så er der ikke nogen gæst med i dag. Så det er lidt nederen. Det har jeg gået og haft det ret nederen over den sidste uge nu her. Ja. Jeg tænkte, jeg ville forklare, hvorfor, selvom jeg havde flere ting sådan på programmet, og alle de ting, jeg havde på programmet, de sådan rumsterer rundt i mit hoved lige nu, så jeg tænker, jeg gør det her på sådan en ADHD-måde, hvor jeg bare sådan snakker lidt. Jeg er klar over, at faktaen siger, at der ikke er nogen, der lytter med lige nu. Så, jeg gør det mest for mig selv, det her. Det er egentlig lige meget, for der er ikke nogen, der beder mig om at gøre det her. Men I don't know, jeg kan godt lide, når tingene går godt. Og nu prøver jeg at få det til at det ved jeg ikke. I don't know, jeg kan godt... Det er dejligt at have en podcast, som faktisk fungerer. Så jeg gør det for mig selv, fordi jeg ved også godt, at folk kommer først til at lytte, eller jeg kommer først til at få sådan de første lyttere, når jeg lægger det her op på sociale medier. Og med sociale medier mener jeg bare Instagram. Jeg tror bare, jeg kører den igennem Instagram, fordi jeg har lige delt mit album på Facebook, og I don't know. Det er bare... Jeg tror, det er bedst bare at køre det på Instagram. Det er min mavefornemmelse fortæller mig. Så hvis man lytter til det her, hvilket jeg ikke ved, om man gør, så giver det ikke rigtig mening for dig, tror jeg, som lytter. Men det giver mening for mig. Og det er det, jeg prøver at sige, at jeg gør det her mest for mig selv, så det giver mening for mig selv. Så ja. Det, der skete, det var, at jeg tog ud og optog en episode med Julius. Min best pal from back in the day. Still best pal. Han bor i Aarhus, men fordi det var efterårsferie, så var han taget hjem til Niveau. Og ligesom og boede her i en uge. Og så i stedet for, at jeg skulle tage til Aarhus, hvilket var den originale plan, og ligesom komme ud og interviewe ham, og vi kunne snakke om DMJX og sådan noget, så tog jeg bare til Niveau. Og så optog vi en hel episode, imens vi kørte rundt i hans bil, hans forældres bil. Og vi var ude rundt omkring i Niveau og sådan snakke om past experiences, og Julius havde ligesom forberedt nogle spørgsmål, og så spurgte han mig om dem. Det var sådan nogle comedy-spørgsmål. Sådan, hvis du kunne tage et dyr med dine bare næver, hvilket dyr ville det så være? Og så endte jeg med at sige en kat, fordi så kunne jeg tror godt, at jeg bare sådan kunne rive hovedet af en kat. Og jeg husker også, at mit første instinkt var at gå til en bjørn. At jeg godt kunne nakke en bjørn, men så mindede Julius mig om, at man har kun sine næver her. Det er kun sine næver. Man skal næsten forestille sig, at man er nøgen. Og i så fald, så tror jeg, at en bjørn ville tæve mig sønder og sammen. Jeg tror, jeg vil lægge
få bare et slag ind på den bjørn. Jeg tror, jeg ville blive revet i i de første 5 sekunder af den slåskamp. Anyways, han havde ligesom forberedt de her spørgsmål. Jeg havde sådan tænkt over, hvad jeg ville spørge ham om. Og så blev det sådan lidt en improviseringsepisode, hvilket var fucking fedt. Det var virkelig sådan sådan creating on the spot-agtigt. Det var mega nice og sådan noget. Så jeg tror, vi startede med, at vi startede i hans bil, for lige at introducere, og så tog vi ned på havnen, hvor de blæste fucking meget, og det var sådan lidt komisk, at det blæste, og jeg tænkte, at det kunne lyde grineren i post, og alt sådan noget. Så tog vi sådan nogle andre steder hen, og vi endte med at komme ind på nogle virkelig dybe ting også, og sådan nogle ting, som jeg føler, at jeg kun kan komme ind på med Julius. Altså sådan fordi at vi nemlig har været venner i sådan noget 10 år eller sådan noget, så er det ligesom, det var ligesom kun ting, jeg kunne sådan, han ligesom kunne sådan få ud af mig. Og det var bare sådan fedt at have på optagelse, og så kunne jeg ligesom komme hjem og klippe i det, og sådan lave alle mulige fede ting med det, og alt sådan noget. Også fordi det var den første interview-episode, fordi en interview-episode er ligesom hver 4. episode, så der bliver ligesom lagt mere energi i den episode, hvor når det bare er mig selv solo-episoder, så er det bare mig, der snakker. Det var pissegodt. Jeg var ret glad for det, vi havde optaget. Så tog vi hjem igen til Julius, og så spenderede jeg ligesom hele min dag derude, og vi havde det pisse fedt. Altså, jeg endte med at spise aftensmad med hans forældre, og ligesom the good old days, altså. Det var sgu, det var ligesom tilbage, da man var 17 år gammel, og alt sådan noget. Det var sgu hyggeligt. Jeg sætter lige, giv mig lige et sekund her. Men det var en hyggelig dag. Det var en mega fed dag, altså. Det var fedt. Jeg takker Henrik og Camilla for god mad, og jeg fik lov til at se deres nye hund, Julius og hans kæreste, altså. De har jo købt en hund. Den er pisse sød. Hedder Carlo. Carlos. Carlito, man. Så ja. Men nu kommer det nederen, så er der sket. Jeg skulle hjem. Jeg sad i toget. Og så satte jeg mig ind i toget og ligesom sad og kiggede lidt på min telefon, og så var jeg sådan, der er ikke noget lige spændende på telefonen lige nu, så den lægger jeg lige i lommen. Så sad jeg og kiggede lidt ud i luften. Og det var efterårsferie, så der var gang i den rundt omkring. Altså, der blev drukket bajer i toget, i regionaltoget på vej hjem til København igen. Men jeg kunne godt mærke, at folk ligesom havde været, eller der var, altså, det er sjovt, for det var en masse sådan studerende, der tydeligvis boede andet sted i Danmark, og var kommet til Sjælland, og boede hjemme hos deres forældre, og så havde de mødtes med nogle venner, og så skulle de ind til København og drikke sig sjove. Det var sådan stemningen. Og så sad jeg der og var sådan, okay, så hvad skal jeg så lave? Så kiggede jeg ind på min task, og der lå alt mit podcastudstyr jo i. Og så tænkte jeg kan lige da lytte til det, jeg har lavet i dag, eller vi har lavet i dag. Det ville da være mega. Og det var ikke klippet eller noget, det var bare sådan nogle raw-filer. Og så tager jeg min Zoom-recorder frem, eller Leos Zoom-recorder. Tak til Leo, once again. I thank you very much. Jeg har ikke ødelagt din Zoom-recorder, bare rolig. Eller, det finder vi ud af nu, for jeg optager nemlig på Zoom-recorderen for at finde ud af, om den virker, fordi jeg skal ud til Amanda om ikke mindre end 45 minutter at optage den næste interview-episode. Så nu sikrer jeg mig fuck med, at det virker, altså. Nå, jeg tog min Zoom-recorder op, og skulle høre dem igennem. Jeg fortæller det her, som om det er en traumatisk historie, men det er det sgu også lidt. Kæft, det gjorde ondt, mand. Og så fandt jeg ud af, så hørte jeg den første optagelse. Og de første 2 minutter er der ligesom hul igennem. Det er ret fedt. Det er ligesom Julius, der introducerer podcasten, og for det hele konceptet var ligesom, at han skulle bestemme, så han fik lov at introducere.
Og så klipper den sådan rundt, lige pludselig optagelsen sådan agtig. Og så er der gået 5 minutter, som den ikke har optaget. Og så er jeg sådan, hvad? Og så går jeg lidt i panik. Og så er jeg sådan, nej. Det er det, der sker for dem, der ikke er i entertainment business. Når der er noget, der går galt, så i hvert fald op i mit hoved, så går jeg først i nej mode. Ej, hvad? Gud. Og så siger jeg til mig selv, okay, slap af. Nu slapper vi lige lidt af. Og så prøver jeg at fikse problemet. Kigger ligesom rundt i de andre optagelser. Og der sker det samme, hvor den ikke optager i sådan 5 minutter, og sådan klipper rundt, og sådan og der er sådan en connector-fejl, kan man høre nærmest. Det er sådan, som om, at kablet har siddet og rocket eller et eller andet. For det er sket før i min andre podcast, at jeg har haft fat i et dårligt kabel, og så er det ligesom, så har der været sådan nogle lyde. Men det har man ligesom kunnet fikse, fordi at så kan man ind og fuck lidt med det i EQ, hvis man en equalizer, og så sådan barberer frekvenser ud, rigtigt. Det er blevet lidt nørdet der. Jeg undskylder også for min stemme i dag, forresten. Jeg har det ret dårligt. Men jeg har ikke lyst til at udsætte Amanda og Majs episode igen, så nu, I'm a power through. Jeg har fået sådan lidt feber. Det er ret nederen. Jeg har det sådan varmt, men jeg sveder ikke-agtigt. Jeg koldsveder og sådan har lidt sådan halsbrand, men det er ikke halsbrand, og så er jeg sådan snottet, men sådan inde bag næsen. Det er lidt mærkeligt. Det kan også være, at jeg har fået et eller andet mere seriøst, og sådan dør om en uge eller et eller andet. Og i så fald, det var dejligt lige at prøve det af. Det her liv. Okay. Anyways, jeg lytter til de her optagelser, går i panik, slapper lidt af, går mere i panik. Og de her studerende, der sidder rundt omkring mig, sådan kigger lidt på mig, mens de drikker deres bajer, og sådan lidt, hvad fanden ham der, han ser sgu da lidt nederen, han ser da ikke ud til at have det så godt. Jeg lægger ligesom hovedet i hænderne, og tager brillerne af, kigger ud af vinduet, og tænker, hvad fanden er der sket, altså? For helvede. For satan, mand. Begynder også at blive sådan lidt ked af det, kan jeg mærke inden i mig selv. Og der kan jeg huske, så er jeg sådan, det kan jeg simpelthen ikke deal med det her lige nu. Hvis hele den her fucking episode er gået i fuck mode, så skal jeg hjem og kigge på det, og ligesom panikke hjemme på mit værelse. Det går ikke at panikke i toget her, og gå helt i bananas. Jeg har brug for, jeg kunne mærke, at jeg havde brug for at panikke på højlydt måde. Altså jeg har brug for at sidde og snakke ind i min computer og sige, det mener du fuck, din fucking fuck, altså, for helvede. Det skete også senere, men jeg kom hjem, hele turen hjem, der sidder jeg bare og altså min hjerne kører ligesom med 400 km i timen. Der er gang i den. Og når jeg så går hjem, jeg kan huske, jeg halsspænder lidt. Jeg løber lidt hjem, fordi jeg er sådan, fuck nej, altså. Jeg skal bare hjem og se, om den har optaget det her lort. Eller fordi jeg tænkte nemlig, at det kunne være et eller andet med Zoom-recorderen. Det kunne være sådan, at den kun giver sådan previews eller et eller andet. Men det havde jeg godt tænkt på, da jeg sad i toget, så jeg kiggede lige på nogle andre optagelser, den er optaget tilbage fra episode 3, den der hedder Snakker ualmindeligt meget lort. Og der havde den ligesom, lavede den ikke de her previews. Men jeg var stadig sådan lidt i denial, hvor jeg stammer meget, da jeg sagde det. Jeg var lidt i denial, hvor jeg var sådan, den er der, altså optagelserne er der jo. Det kan jo ikke passe, at det her det er sket. Altså, fordi det er aldrig sket, at jeg har mistet så meget materiale. Altså sådan, så det er sket, at man ligesom har lavet en højskolefilm eller noget, så har man mistet nogle takes, fordi at der er gået noget galt, eller
eller jeg har optaget noget andet podcast, og så har man ligesom mistet 10 minutter, eller man har mistet en sketch, eller et eller andet. Det har ligesom været en specifik del af episoden, men det har aldrig været en hel episode, jeg mistede. Og så kommer jeg hjem, overfører det til min computer, og så er det det samme problem. Og så går jeg bare i... Så går det ligesom... Så går det for sig, altså. Så er der hjernedele ligger rundt omkring i værelset, fordi der ligesom er blevet eksploderet. Min hjerne er gået i tu. Jeg kan huske, på vej hjem, så går jeg sådan og snakker med mig selv, hvor jeg sådan, det er jo, men også, da det der skete i den episode, det er optaget i dag, det må ikke være væk, det må ikke være væk, og så kom jeg hjem, og så var det væk. Og jeg har siddet og googlet, og jeg har spurgt ChatGPT, vi har prøvet at finde ud af det sammen. Jeg er kommet frem til, at fejlen har været med mit SD-kort. Af en eller anden årsag. Det er fordi, jeg har sådan nogle micro SD-kort, som så kan proppes ind i sådan nogle store SD-kort. Og så kan de sådan bruges. Men da jeg satte det SD-kort ind i Zoom-recorderen, da jeg startede med at optage episoden med Julius, det var ligesom der i bilen, hvor ting skulle gå lidt hurtigt og sådan noget, så sagde den også på skærmen, så sagde den invalid SD-kort, og så gik den sådan videre, men jeg kunne stadig trykke record, og så fordi jeg kunne trykke record, eller trykke på den røde knap, så var jeg bare sådan, okay, fuck det, så starter vi bare aktivt, for vi skal i gang nu, aktivt. Så det har ligesom været fejlen, tror jeg. Det kan også være, at det har noget med kablerne at gøre. Jeg fandt også ud af, at når recorderen ligesom ligger stille på et bord, eller ligger stille i mine hænder, så har den godt kunnet optage det. Det er, når jeg sådan har bevæget den, at der så har været nogle problemer. Men der har så også været... Vi var ude på en fucking kirkegård. Vi tog hele vejen til Niveau Kirke, og gik rundt på en kirkegård og havde nogle vilde samtaler, og det var sådan lidt hvad så af Christian Fuglendorf. Vi gik nemlig også meget, imens vi snakkede og alt sådan noget. Men hele den optagelse der på kirkegården er bare sådan væk. Eller de første 3 minutter af den er der, og så sådan resten, så stopper den bare, og så er der bare stille resten af optagelsen. Så jeg ved sgu ikke, hvad der er gået galt. Det kan sgu også være, der er noget galt med Zoom-recorderen. Det ved jeg sgu ikke. Men det finder jeg ud af, efter jeg har optaget det her. Og hvis den går galt igen, jamen så er der jo ligesom, så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal gøre. For så kan jeg heller ikke optage episoden med Amanda i dag, så er jeg nødt til at aflyse once again. Så ja, og den fejl, altså da jeg sad der på mit værelse klokken 12 om natten, klokken midnat, så begyndte jeg fandme at tude, altså, fordi jeg var så heartbroken over, at jeg havde mistet hele den fucking episode. Det var en virkelig god episode, altså. Helvede, mand. Og det er stadig så nederen, at jeg kan sådan tænke på det, og så sådan få kuldegysninger. Kender I det, når man tænker tilbage på et eller andet, og så får man sådan en aktiv. Og det var det, der skete. Det er det, der sker nogle gange, så når jeg kigger tilbage på, at jeg har mistet hele den her episode. Også fordi, men så skrev jeg det til Julius, og Julius giver ikke en fuck. Altså, han er super cool med det, og det er også, det er jo dejligt, kan man sige. Så sagde jeg, at vi må bare optage den igen en anden gang. Du må bare gæste en anden gang, og så må vi ligesom se, hvad der sker der, om det bliver lige så godt. Det minder mig om, jeg lavede engang, faktisk en af de første sådan film, jeg lavede, way back, altså helt tilbage i folkeskolen. Det var sådan en medieface-film, hvor vi, ikke en film, altså det var sådan en lorte kortfilm, som alle har lavet i folkeskolen. Og det var mig og det var mine 3 homies. Vi var 4 gutter, der skulle lave en film.
og vi havde sådan været ude, vi var sådan på sådan noget lejrtur ude i sådan en spejderhytte, som vi havde fået lov at låne. Som jeg gik til spejder i den spejderhytte. Jeg tror faktisk low-key også, at det var min mor, der fik det på benene. Fik det stablet sådan på benene. Ja, for hun var sgu da med. Nå, ja, okay. Fuck, mand. Jeg tager lige noget iskaffe her. Det var været ulækkert at lytte til det der. Jeg føler altså, at når man drikker på podcasten, så skal det bare være klamt. Altså det skal være, hvor du som lytter får de der kuldegysninger, jeg snakkede om tidligere. Nå. Men det minder mig om, at vi var ude i en spejderhytte, og så optog vi en hel film. Det var sådan noget, og så skulle alle, så var vi sådan nogle grupper. Vores klasse var sådan nogle grupper, der ligesom skulle optage kortfilm og sådan noget. Eller også var det bare sådan et projekt, en projektuge. Det var sådan en projektuge, hvor vi skulle bare være kreative, og så var vi sådan, vi laver en film. Og jeg kan huske, den hed The Spy. Det handlede om en agent. Det var sådan en agentfilm, men sådan på en lidt lolleren måde. Og vi gik i sådan noget 6. klasse, altså. Damn, man var lille der. Og vi har optaget hele den der film her, og vi har vist den til vores fucking dansklærer. Jeg har klippet den færdig og alt muligt. Jeg sidder klippet på min lille MacBook i iMovie og sådan noget. Og så viste vi den til vores dansklærer. Han synes, den var pissefed. Kan jeg huske. Han havde sygt meget optur over, hvor god den film var. Og vi var bare sådan helt, tak mand. Han hed Per. Tak til Per, altså. Dang. Jeg har endda krammet den mand i bar mave en gang. Jeg fik studenterhue på. Det er en anden historie. Han synes, den var pisse fed og sådan noget. Og så kan jeg ikke huske, hvad der skete. Men så mistede vi bare hele filmen. Sådan, fordi at jeg gjorde et eller andet. Jeg kom til at trykke på et eller andet i iMovie. Og så døde den bare. Så var der bare ikke noget at komme efter. Og jeg kan huske, jeg sad i 3 timer eller sådan noget. Jeg sad i flere timer og prøvede at ligesom gøre et eller andet og få den tilbage og sådan noget. Men det kunne vi ikke. Så vi endte med at skulle og jeg overleverede ligesom nyhederne til min gruppe og sagde, der er boys, der er sgu gået noget galt i systemet. Jeg undskylder meget. De var helt cool med det, kan jeg huske. Det er sgu ofte, det er altid bare mig selv, der hader det. Hader, at det andre mennesker er sådan altid, nå ja, okay, det er fint nok, altså, det går nok. Så endte vi med at skulle optage hele filmen om, og den blev bare slet ikke lige så god, altså. Og den blev endda, det er sgu da rigtigt, den blev endda vist til sådan noget 9. klassernes sidste dag, eller et eller andet, sådan noget, sådan en fællessamling. Og folk synes også, den var fed, den film, og sådan noget, men jeg har bare altid været sådan, den, som I ikke har set, den, som jeg kom til at slette, den var meget bedre, end den I så. Og det var den altså. Så det er svært at håndtere sådan noget, synes jeg. Jeg synes, det er sådan svært at håndtere, når man har fucket op så grueligt. Også fordi det er bare sådan en fuck up. Altså, man kan ligesom, når man laver et album, eller når man laver en film, en rigtig film, som man faktisk har brugt mange penge på at lave og sådan noget, som hedder Avalanche, kom ud i januar. Man kan gå ind og se den på YouTube. Og på Film Freeway. Anyways, den er ligesom, altså, jeg snakker meget med mine venner om, at jeg føler, at jeg har fejlet i de 2 projekter. Fordi det album, jeg har lavet, der er ligesom ikke rigtig, jeg tror, jeg har fået sådan noget 10 lyttere, der har lyttet det hele igennem, og på min film har jeg fået sådan 750 visninger på YouTube. Har tilmeldt den til 14 filmfestivaler. Der er ikke en, der har sagt ja. Og ligesom brugt rigtig mange penge på at lave den fucking film, og der er ikke sket noget med den. Og så er det sådan lidt,
Men så når jeg snakker med mine venner og bekendte og sådan noget, og siger, at jeg føler, at jeg har fejlet. Jeg føler, at der er gået, at jeg har lavet noget, som folk ikke synes er spændende. Så siger folk altid, men du har ligesom lavet det for dig selv, og på den parameter er det ligesom ikke en fejl. Fordi at du har lært en masse, eller det er også min egen holdning det her, at jeg har lært en masse, og har fået super mange ting ud af de 2 projekter, jeg ligesom har lavet. Men man vil altid gerne have, at man bliver stor og kendt på de ting, man laver, og at man får noget recognition og alt sådan noget. Og det føler jeg ikke, jeg har fået på de her 2 projekter. Folk synes, det er fedt, og dem, der har lyttet det igennem, jeg har ikke fået en dårlig kommentar på noget af det. Jeg har ikke fået noget hate. Så det er slet ikke det handler om. Det er bare, at man ville ønske, at man ligesom gik viral og bare blev kæmpe stor og sådan, fordi som jeg snakkede om i sidste episode, ikke sidste episode, den episode, der kommer ud om 2 uger faktisk, den der hedder at betjene Hans Philip i 7-Eleven, der snakker jeg om, at penge ligesom bare er muligheder, og succes bare er muligheder. Og sådan har jeg det også med hvad siger man, med kendis og med og bare penge og power og sådan noget, fordi det hele er bare muligheder. Jeg har så fucking mange projekter, jeg gerne vil lave, men jeg kan ikke lave nogen af dem, fordi jeg ikke har nogen penge, og jeg ikke har nogen, altså jeg har ikke nok pull til, at folk gider at involvere sig selv i et projekt med mig. Hvilket, alt det her jeg siger, det er sådan, det forstår jeg godt. Det er ligesom, det har intet med andre mennesker at gøre, og det er heller ikke fordi, at jeg sidder og beder om, at folk skal gå ind og like mine videoer og se min film og lytte til mit album og sådan noget. Selvom det vil selvfølgelig ikke skade, men det er mere bare, at man er ligesom, man er landet her, og det gør sådan ret naller. Altså det gør ret ondt, at man ikke fik mere succes med det, man lavede. Fordi jeg har brugt så fuck meget energi på det. Jeg har brugt 2 år på at lave det album der. Jeg startede med at skrive. Jeg skrev den film, jeg lavede i januar 2022, og den kom ud i 2024, ikke? Så de her 2 projekter har ligesom været sådan sideløbende, hvor jeg har brugt 2 år af mit liv på begge ting. Og jeg er glad for de ting. Jeg er stolt af projekterne og sådan noget, men jeg er ikke, jeg er ikke tilfreds med måden, de er blevet distribueret, og måden postproduktionerne er gået på de 2 projekter og sådan noget. Og det leder mig så ind i det næste, hvor bare vent, det her bliver kæmpe full circle lige om lidt. At jeg har jo lært, altså jeg tror det er sådan helt ubegribeligt, hvor meget man har lært. Det er sindssygt. Altså det er sådan, jeg tror, de her ting, jeg har lært, kan man ikke lære på en uddannelse. Altså jeg kan ikke, det kunne jeg ikke bede om nogen lærer til at fortælle mig. Altså der er ikke nogen, der kunne have fortalt mig det her. Det er ligesom noget, man skal gå igennem, og så lærer man af den oplevelse. Og hvad jeg har lært, er så mange ting, at jeg tror ikke, jeg kunne sådan starte på at fortælle lidt om det her. Det er ligesom mere bare en følelse, og at man lærer at være i den følelse, man er i nu, agtig. Og min livsopfattelse har ændret sig fuldstændig hen over de sidste 3 år. Sådan fra da jeg gik i gymnasiet, der ville jeg bare gerne være stor filmmand og skulle til USA og lave stor film i USA og alt sådan noget, og troede også, at jeg hele tiden var i en fucking film, altså. Og kan jeg huske, jeg røg cigaretter hele tiden, fordi at jeg troede, at jeg var Johnny Depp, og alt sådan noget. Nu bliver det meget dybt. Nu skal vi meget dybt. Men og det er jo så også det med den her episode, jeg har lavet med Julius, som så er gået i vasken, er, at jeg har lært rigtig meget af den her oplevelse.
For det første, så tjekker jeg fucking altid om mit SD-kort virker. Det skal bare der skal fandme ikke. Hvis der står invalid SD-kort, så starter vi fucking ikke med at optage igen. Det kan jeg sørme lige love for. Og for det andet, så tror jeg tror, at når man optager, så skal man lige huske at lytte optagelserne igennem, imens man gør det. Og så lige se, om det hele spiller og sådan noget. Fordi det der med at håbe på, at tingene bare går okay, det er sådan lidt... at man ligesom, så lader man det være op til guderne-agtigt. Det synes jeg er lidt sådan nøjeren. Også en underlig måde at gøre det på, hvilket egentlig er den måde, jeg har gjort det på. Og når det er også noget, jeg har indset, når jeg ligesom har været på sets med andre mennesker. Folk tjekker konstant det, de har optaget. Eller ikke konstant, men jeg har bare lagt mærke til, at folk er meget mere påpasselige med at ligesom at holde styr på det hele tiden. Der er jo også, altså på nogle produktioner er der en DIT. Jeg kan ikke lige huske, hvad DIT står for, men det er bare ham. Men så kalder man, at folk ditter optagelserne. Det er ligesom at back dem op, og så giver man bare SD-kortet til en, som faktisk står for det, og så skal han importere det på en computer og lægge det over på 2 harddisks og alt sådan noget. Der er en hel proces til det der med ikke at miste materiale. Hvor, altså, back in the day, det er jo sådan ret interessant faktisk, at back in the day, der optog man jo på film, og hvad det hedder, så endte det hele med at lagre sig i sådan en stor filmrulle, mener jeg nok. Jeg er sgu ikke helt sikker på det, jeg snakker om lige nu. Jeg har bare hørt det fra min fotograf-ven, faktisk også Leonardo. Fuck, jeg name-dropper Leo hele tiden på den der podcast. Men, og han har ingen idé om, han bliver name-droppet. Men jeg tror sgu, han er okay med det. Det må han være. Ellers så undskylder jeg. Han fortalte mig, at da man optog på film, der var det så kompliceret, at alt det der med materiale og sådan noget, fordi hvis du eksponerede filmen for lys i seriøst 1 sekund, altså et millisekund, så var alt materiale mistet. Så nu gør jeg det for dem, der er på video, kan de måske se det, men man kan måske føle det. Det er sådan her, man er blevet færdig med en hel optagelsesdag, der er blevet skudt. Altså, der er blevet skudt millioner af kroner i den her produktion. Det er endda, altså nogle af dem, det er sådan kunstværker. Gamle film er jo næsten kunstværker, fordi at de, de prøvede det hele af, så vi kunne prøve det af, og gøre det mere, og sådan noget, men så bliver materialet ligesom givet til dem, der ligesom behandler og processer hele, altså filmen, den fysiske film, og hvis de så gør sådan her, så er det væk. Sådan her. Altså, og det blev så lagt, filmen blev lagt ned i de her ruller, eller en kasse, eller sådan et eller andet, bare et eller andet, der er ligesom en beholder, og hvis den her beholder blev åbnet i sådan her, så var alt væk. Altså, hvad? What? Det er jo sindssygt. Det er jo vanvittigt. Så man skal næsten tænke på det som en ja, vi er nået langt og alt sådan noget, men kæft, hvor gør det bare, jeg kan forestille mig, at det gør lige så ondt, at jeg læste faktisk en artikel, om en gang, som, fordi at jeg har ligesom været igennem det her før, og så leder man ligesom efter, hvad siger man, nogen, der kan fortælle en, at det hele er okay, og i mange tilfælde, så ender det med at blive Google. Så jeg googlede, hvad er der nogen, altså er det sket før, at der ligesom er mistet materiale på produktioner, og på sets, og på film, og radio, og musik, og alt sådan noget. Så er der den kendte med Kendrick Lamar, der har mistet en hel harddisk engang, fordi de glemte at back den op, eller jeg kan ikke huske, om den blev corrupted, eller alt muligt. Det har været igennem flere teknikere, og det er bare sådan 300 sange, der lige er mistet-agtigt.
hvilket er vanvittigt. Men jeg læste en artikel om en DIT, som ligesom havde ansvaret for et SD-kort, som det var sådan nogle vanvittige, det var på en eller anden kæmpe produktion, eller en kæmpe Hollywood-film. Og han havde ligesom fået det her materiale, det var sådan noget, en måneds materiale, ikke kun på et SD-kort. I know to the technical guys out there that that's not possible. Måske er det possible. I don't fucking know. Jeg ved ikke, om der er sådan en kæmpe SD-kort. Jeg ved det ikke. Han havde i hvert fald fået alt det her materiale, og så var der sket et eller andet, han havde mistet det. Jeg kan ikke lige huske, hvordan. Det er et stykke tid, siden jeg læste den her artikel. Så han havde mistet alle de her, alt materialen. Og så blev han sagsøgt, og det gik ligesom ned ad bak, kan man sige, for ham. Og så begik han selvmord. Fordi at han, det var simpelthen en for stor byrde. Og han kunne ikke leve med sig selv. At han havde fucket det hele op. Men det er jo så ikke det, han har sagt, men det er ligesom det, man kan forestille sig. Det var det, at jeg tog fra den artikel, at det var sket, ikke? Så det betyder fandme meget, sådan noget materiale, og hvis man mister det, så gør det så ondt, at man kan sidde og tude, altså. Det var det, der skete for mig, kan man sige. Så det, jeg tænkte, vi gjorde i stedet for, det var, at jeg ville optage den her episode, så kunne vi ligesom prøve lidt, hvad siger man, som et plaster på såret. Fordi så har jeg snakket åbent om, at vi har mistet en episode. Fordi den her podcast bare er seriøst bare så fucking åben. Hold kæft, vi prøver at være åbne. Nogle gange lidt for åbne, jeg ved det sgu ikke. Jeg har ikke fået noget feedback, som jeg snakkede om tidligere. Så, ja. Men top 3 substanser. Hvis man ikke ved det, så er det 3 ting, jeg er into den her uge. Jeg tror, det bliver sange igen. Fordi at jeg lytter meget til musik lige nu. Jeg så en film i går, der hed Woman of the Hour. Det her er ikke en substans, det er bare lige en, jeg gerne vil snakke om lige hurtigt. Det er en vanvittig historie. Det er Anna Kendricks instrueringsdebut. Det er hendes første film, hun har instrueret. Så spiller hun også hovedrollen i den. Den ligger på Netflix. Lige kommet ud på Netflix. Jeg tror endda, at Netflix har overtaget distribueringen af den. Så nu er det blevet en quote-unquote Netflix-film. Men jeg tror, den var også på festivaler og sådan noget. Jeg så i hvert fald Carsten Ronquist, der var på TIFF, Toronto International Film Festival, hvor han så den. Og der havde Netflix altså ikke købt den endnu. Så jeg tror, de har købt, hvad siger man, distribueringsrettighederne, og så har de fået lov at lægge den på deres streamingtjeneste. Men det var en fin film. Det var ikke en crazy god film. Den var lidt den kørte lidt langt, synes jeg. Men stadig god. En 1,5 time lang. Den er god, hvis man lige leder efter noget true crime at se, for den handler nemlig om en the stranger than fiction story of an aspiring actor in 1970s Los Angeles and a serial killer in the midst of a years-long murder spree whose lives intersect when they're cast on an episode of The Dating Game. Og alt det her er en rigtig historie. Der står her, in 1978, a serial killer appeared on live TV as a bachelor on the dating game. The only people who suspected were the women he pursued. Og det er noget med, at han måske har dræbt sådan noget 130 mennesker, men man ved det ikke. Og hele filmens præmis, eller ikke præmis, men hele filmens, message er ligesom, at you gotta believe women. If that ain't true, then I don't know what the fuck is. Men det er bare forfærdeligt. Altså forfærdelig historie. Fordi at det ligesom, det handler om alle de her kvinder, som har og han dræbte nemlig kun kvinder, og også voldtog og virkelig forfærdelige ting, og de har ligesom gået til politiet. Flere er gået til politiet og har sagt, at han har været, hvad siger man,
intertwined i deres liv, og så har politiet ikke gjort noget ved det, indtil han blev anholdt, og så døde han incarcerated. Og han levede til at blive 77 år gammel, hvor altså nogle af de kvinder, der slået ihjel, ligesom levede til at blive 21 eller sådan noget. Det var også noget med, at han slog en 12-årig pige ihjel. Forfærdelig historie. Okay, fed film. Anna Kendrick leverer som altid. Altså, Anna Kendrick er faktisk en ret fed skuespiller, synes jeg. Men det var bare lige et sidetrack. Jeg var lige at skifte over i noget andet. Og ikke fordi, at vi skal... Hold kæft, nu går mine tanker ligesom i modspil på hinanden. Jeg vil bare gerne sige, at det er ikke fordi, at jeg prøver at lift in the mood. Det er bare fordi, at vi skal videre i vores program her. Fordi det er fandme en interessant historie. Jeg synes, man skal se filmen. Altså, man skal se filmen. Især som dude. Især som fyr. For den har sgu et fedt budskab. Ikke et fedt budskab, men ligesom et relevant budskab. Og jeg tror, at den kunne gøre wonders, hvis den bliver vist til de rigtige mennesker. Anyways, jeg har lyttet lidt til Solange, altså Beyoncés søster. Hvis man kender hende fra Elevator-videoen, så ved man, hvem jeg snakker om. Solange Knowles, beating up JC in the elevator. Fucking legendarisk video. Once again, ikke fordi vi skal lave jokes ud af utroskab, men fuck, den er vild, den video. Og første gang jeg så den, min hjerne gik i ravage. Altså, damn, det var vildt. Hvis man undrer sig over alt det her, så er det bare mig, der roder fucking meget på min værelse. Altså, der er fucking klamt herinde. Det er helt sindssygt. Jeg håber sgu, at jeg får taget mig sammen til at rydde lidt op. Nu har jeg nogle fridage nu her. Nå, Losing You med Solange. Det er hendes mest kendte sang. Har 82 millioner lyttere. Wow, jeg bøvsede lige. Fuck, det var klamt, det der. Jeg tænkte også, at jeg gerne ville... Jeg har siddet og rystet den her hele... hvis man ikke ved det, så er det et ingefær-shot. Jeg har siddet og rystet hele episoden. Som jeg tænkte, jeg skulle sådan drikke on the... Hvad siger man? On the air. Altså on the air. Mens vi recorder. Mens den røde knap er trykket på. Øjeblik. Bottoms up. Skål. Ej. Fuck. Nå. Ui. Den har sgu et kick. Så. Det er det ingefær-shots gør ved en. Det er sådan helt, man har det pisse nederen lige efter, og så er det bare dejligt. Det er jo det smerte, det er så mærkeligt med smerte, at det gør sådan, det er så nederen, når man mærker den, men så efter, så er det ret fedt. Fordi man har lært noget, for at snakke om vores budskab i dag. Nå, det er mærkeligt at viske ind i den her mikrofon. Hej, Magnus. Velkommen til ASMR med Magnus Adamsen. Jeg kan godt lide sangen Losing You med Solange. Man fik sikkert... Okay, nu snakker jeg bare lort, altså damn. Nå, Losing You, det er en vild sang. Altså, den er sådan ret mærkelig. Så jeg kunne forestille mig, at man har det lidt mærkeligt over at sidde og lytte til den sang. Men der er stadig et fedt hook i den. Hun synger jo fucking godt, Solange. Altså, hun er god til at lægge harmonier. Og det er fedt. En anden sang, jeg har lyttet meget til, som er min nummer 2 substans, det er Mr. Roboto af Styx. Dang, den er ret vild, den sang. Altså igen, jeg ved ikke, om man viber så meget med det, for det er sgu ikke særlig mainstream, det her musik, men
Men det er ret fedt. Og hvis man ikke har set Jimmy Fallon lip-synke til den sang på The Tonight Show, så skal man bare ind og søge på den video. Domo arigato, Mr. Roboto. Secret, I've got a secret. God sang. Ind og lytte. Og så tænker jeg måske, vi kunne snakke lidt om noget Marie K. Jeg har jo lavet en sang, hvor jeg shout-outer Marie K. Jeg er ret stor Marie K-fan. Det må jeg sgu sige. Hendes sang, der hedder Fatter det nu. Den er fandme vild, altså. For jeg fatter det nu. Så cool. For jeg fatter det nu. Hun har bare sådan en dejlig stemme, altså. Fuck, mand. Hun er dejlig at lytte til. Tak for at lave musik, Marie K. Altså, wow, jeg har lyttet meget til hende, da jeg var en lille bebs også. Hun lige kommet ud med et nyt album, der hedder På vej hjem. Det er ret fedt cover, faktisk. Jeg kan godt lide måden, hun har skrevet teksten på oppe i højre hjørne. Det er meget 2024 cover, det må jeg sige. Men ja, 9 sange. Jeg har ikke fået lyttet til det endnu. Jeg skal lige ind og føle lidt med hende. Men jeg tror det var jeg tror bare at det var sådan mig, der siger at man skal ind og lytte til Marie K. Jeg tror faktisk jeg ændrer min wow, et vildt ja, wow. Den gik helt op i hjernen, den der. Det snøft. Okay, hvis man stadig lytter med, så må man tro, jeg er sindssyg. Men det er jo okay. Vi er sindssyge på den her podcast. Så nummer 1, Substans. Losing You af Solange. Det er en god sang. Mr. Roboto af Styx. Det er en god sang. Og så nummer 3 er bare Marie K. Og hele hendes diskografi. Det er bare kun Marie K. Man skal bare ind og lytte til Marie K. Synes jeg. Så. Det var det, jeg havde for i dag. Det var dejligt lige at snakke om det her, selvom der ikke var nogen, der sagde noget tilbage. Men det var dejligt lige at få mine tanker ud og snakke om at fejle. Jeg håber, at folk, som fejler hele tiden, kan kigge lidt indad og sige, at man fejlede den her gang, og ikke sige, at det var okay, at man fejlede, fordi jeg synes faktisk, at det er lidt nederen. Det er jo ret nederen. Det er ret nederen at fejle. Men det man kan gøre, er, at man kan gøre noget ved det. Man kan gøre noget ved det til næste gang. Man kan ændre lidt på den måde, man producerer sine projekter og sådan noget. Det er ligesom, at når man har været i byen, når man har sagt et eller andet dumt, så måden man ligesom retter op på det, har jeg lært efterhånden. Jeg har været så meget i byen og sagt så mange dumme ting. Måden man ligesom retter op på det, er at man siger først, så siger man undskyld. Og så siger personen ofte tilbage, det er helt okay. Og det der så er, det at hvis man bliver ved med at sige undskyld, og bliver ved med at leve i den der, fuck jeg var dum, det var sgu dumt, jeg sagde det, så kommer man ikke nogen vejen. Men det man så kan gøre bedre, er at man kan lade være med at være dum i byen, og sige dumme ting i byen. Og det er sådan man udretter mest ud af sin fejl, føler jeg. Det er sådan man ligesom man kan vende det til noget godt. Fordi at så siger man ikke dumme ting i byen mere. Eller så siger man det bare mindre. Jeg ved det fandme ikke, mand. I don't fucking know. Jeg håber, at det giver lidt mening, det jeg prøver at sige. Og jeg håber, at man nåede at lytte med i dag. Som sagt, så er jeg sgu sådan lidt, jeg har det ret dårligt lige nu i mit hoved. Eller, okay, nej, det lød
voldsomt. Jeg mener sådan fysisk, altså, jeg tror, jeg har meget snot i hovedet. Og det er også klamt. Jeg kan ikke sige noget rigtigt lige nu. Jeg håber, man nåede at lytte med, og man vil lytte til den næste. Tak for i dag. Farvel.